bedst lige den hvide, fordi jeg er også hvid. Hej så alle sammen, lesbiske lesbelejla her. Ej, jeg laver bare sjov. Jeg lesber... Jeg lesber egentlig ikke. Jeg synes bare, det lyder sjovt. Og jeg er egentlig ikke lesbisk. Jeg ligner bare en. Men i dag vil jeg gerne dele noget med jer, fordi Queen Fie har jo skrevet en bog, og den har jeg læst. Og jeg kan bare relatere så meget til den. Det er sindssygt, altså. Jeg kan bare relatere så meget til den. Og så bestemt et afsnit i den. Synes jeg bare... Jeg kan bare relatere så meget til det, fordi jeg ved... Jeg ved, hvilken smerte den er gået igennem. Jeg vil gerne læse stykket op for jer. Fordi jeg synes faktisk, det er rigtig... Rigtig... Flot skrevet af hende. Jeg har tænkt meget over, hvordan jeg skulle fortælle jer dette. For det er en af mine største hemmeligheder. Hemmeligheden er, at jeg har manglet en tand og må gå med en smileprotese i rigtig mange i et par år. Og nu har jeg så fået opereret en tand op i mit tandkød, der sidder lige så godt fast som en normal tand. Og det er bare... Altså... Jeg forstår det så fucking meget. Altså nu er jeg selv 12 år gammel, og da jeg... I 3. og 4. klasse, tror jeg der var. Mine tænder, de begyndte også sådan lige så stille at falde ud. Begyndte at rykke, sådan jeg bare sådan kunne tage dem ud. Og så... Jeg blev bare så ked af det, fordi jeg følte mig så unormalt, fordi... Altså, folk på min alder, de tabte jo ikke deres tænder, eller... Jo, det gjorde de jo, men altså... Jeg tabte mine, og jeg skulle ikke tabe mine tænder. Jeg kunne ikke spise noget, så... Og så... Undskyld. Det er bare... Fie, hun er bare så modig, jeg ved ikke. Altså, jeg har ikke fortalt det til nogen, altså. Jeg har endda på lige vent, jeg har gemt dem i sted. Hvor fanden er de henne? Hvor fanden er mine tænder henne? Er de helt sorte? Er det den er ulækker? Nu må jeg tage den her. Med dig. Men ja, jeg kunne faktisk lige tænke om noget, fordi jeg tabte faktisk min tand ud af vinduet, så men ja, det her, det er min brors tænder, og I kan se her, altså... Jeg kan bare relate fucking meget til Fie, fordi jeg tabte også mine tænder. Jeg tabte også mine tænder. Og altså, jeg ved godt, hun kun tabte én, men altså... Det er jo fordi, altså hun er jo kendt for sådan noget, så en tand, det betyder måske mere for hende, fordi der er måske lidt af, der er ikke nogen, der lægger mærke til, at jeg taber nogle tænder og sådan noget. Men det gør de jo med Fie, jeg synes bare, det er så fucking modigt gjort. Og det er bare, altså... You go, girl, altså. Fuck, at du mangler en tand, altså. Jeg manglede en her igennem 3 år, og så sagde jeg sådan mærkeligt... Lyd, hver gang jeg snakkede, og jeg lød bare fucking dum, og folk de drillede mig og sådan noget. Men du slager bare, Fie. Du fuck haters. Potatoes gonna potato, og haters, potato. Altså, you fucking go, girl. Jeg tror på dig. Ikke hør på, hvad andre har at sige. De ved ikke en skid. You and me. Folk, der ikke har prøvet det, ved ikke, hvordan det føles, og det kan virke overdramatisk for dem. Oh. Folk ved vel godt, hvordan det føles, mand. Oh. Årets plot.